Vi besøger i dag chokolademager Mikkel Friis Holm. Mikkel havde en drøm for 8 år siden om, at han gerne ville starte en chokoladefabrik. Og hans drøm er netop gået i opfyldelse, og vi står i dag i hans fabrik her i Hvalsø. Og med hensyn til produktionen, der har du det formål, at du vil kun bruge de absolut bedste råvarer, og din chokolade er kendt over hele verden. Og det ses ved, at du har fået en masse guld, sølv og bronzemedaljer. Hvordan fik du den idé, at du ville producere chokolade? Aha. Hvordan får man den slags idéer? Det ved jeg ikke. Jeg tror, for mit vedkommende, så er jeg et nysgerrigt menneske, der er drevet af at kunne opdage ting og kunne prøve ting af, både forretningsdelen, men også produktdelen. Og da jeg faldt ind i at møde nogle mennesker, der startede en chokoladefabrik for 16 år siden, der tror jeg, at min nysgerrighed blev vækket, og siden da, der har chokolade på en eller anden måde fyldt meget i mit liv. Og så, som sagt, de sidste 8 år, jamen, med kakaobønner og produktion af chokolade i første omgang med hjælp fra nogle små fabrikker nede i Frankrig, og nu med foden under eget bord, laver vi vores eget her i Lejre Kommune. Men jeg vil også godt lige høre, fordi et er jo at gå og drømme om, at man gerne vil lave chokolade. Har du ligesom i din fortid arbejdet med chokolade og mad? Altså, jeg er jo kok af baggrund, så hele min baggrund og hele mit mokse liv har jeg arbejdet med fødevarer og højkvalitets fødevarer og prøvet at være dygtig til det, jeg går og gør. Så det er helt sikkert det, jeg tager med mig ind i chokoladeverdenen. Og jeg kommer, kan jeg jo også se, i forhold til mange af mine kolleger med en noget anden baggrund. Sjovt nok, skulle man tro, at der var mange med fødevarebaggrund, der røg ind i chokoladeverdenen, men der er jeg ikke alene, men der er mange, der kommer fra nogle helt andre hjørner. Men altså, at have en drøm, og ligesom at prøve at realisere den, og netop på det her område med chokolade, som er så specielt, hvordan havde du det, da du startede? Da jeg startede for 8 år siden, ja. Her, jamen der var det jo en drøm, og jeg kunne se, at mine venner i USA havde fået deres chokoladefabrik op og fungerer faktisk for 8 år siden. Solgte de den på grund af sygdom og en hel masse andet, men jeg havde jo set deres 8 år være, synes jeg, set fra min synsvinkel, super spændende. Og jeg synes, at det kunne vi da også gøre her i Danmark. Og det kunne jeg da gøre. Så det var et ønske om at komme derhen, som måske var mest alt det sjove, som går med planlægning, og hvor skal vi hen, og hvad kan vi, og drømme. Men heldigvis, kan jeg sige, med den balance i maven, som hedder, at jeg jo har arbejdet med at producere og køre store produktionsmaskiner før. Fordi det er ikke bare lige. Men da du så besluttede, at du ville, tog du så rundt og besøgte andre, der producerer chokolade Det har jeg jo gjort jævnligt de sidste 15-16 år, og jeg har jo besøgt en 7-8 chokoladefabrikker hen over årene, og ser jo en vidt forskellig tilgang til det, gudskelov. Altså ligesom vingård eller bryggerier har forskellige filosofier, forskellige type maskineri, der kan forskellige ting, så betyder det jo også en del i chokoladeverdenen, hvad for noget maskineri man bruger, og så hvad for nogle mennesker, der står og betjener maskinerne, deres tilgang til at kunne det og gøre det. Jeg så også et sted, du havde udtalt, at der faktisk kun var 5 i verden, der arbejdede efter samme, skal vi sige, principper og filosofi, som du gør. Vi er ikke mange, altså vil sige, det er jo både rigtigt og forkert, fordi en af tingene er jo, at der er kommet rigtig mange til de sidste 5 år ude i verden. Hvis vi tæller også de helt små producenter med, der måske laver 5 kilo chokolade ad gangen, så er der startet 300 i USA inden for de sidste 2-3 år. Så der kommer rigtig mange ind i chokoladeverdenen i øjeblikket, fordi der simpelthen er, man har fundet noget en type maskineri, som kan lave en nogenlunde okay chokolade. Men hvis vi kigger på, hvordan vi laver chokoladen og kvaliteten og de rigtige maskiner, hvis man kan sige det, hvis der er noget, der er rigtigt, så er vi ikke ret mange. Hvad er kvalitet, når du taler om chokolade? Det er super subjektivt, men kvalitet er rigtig mange ting. Kvalitet er først og fremmest at give en god oplevelse. Når man spiser vores chokolade, så skal det være en nydelse. Det er det vigtigste. Det skal være sensuelt, og det skal være noget, hvor man tænker, det vil jeg gerne have noget mere af. Det er ligesom den vigtigste kvalitet af det hele, at oplevelsen er lækker. Men når vi så kommer ud over det, så er der jo hele etikken i, hvordan vi skaffer vores kakaobønner, at bønderne er betalt ordentligt. Og vi betaler nok nogle af de højeste priser i verden for vores kakaobønner, men ikke fordi jeg har
ondt af bønderne, men fordi de producerer en høj kvalitet. Jeg føler, at vi er i øjenhøjde med bønderne. Det er ikke sådan, at vi er medlem af en eller anden hvad kan man sige, fair trade organisation, hvor vi giver mere, fordi vi synes, det er synd for den. Vi giver simpelthen meget mere end fair trade for at få den kvalitet, vi gerne vil arbejde med. Og det i sig selv er en udfordring, fordi at kakao- og chokoladeverden er ikke vant til at arbejde med kvalitet på den måde, som hvis vi sammenligner med vin og kaffe, så er det jo vin flere hundrede år foran, og kaffe måske 20-30 år foran kakaoverdenen. Men mange af de samme principper og idéer, som jeg selvfølgelig har med fra min fødevarebaggrund, kan man mere end sagtens bruge i chokoladeverdenen. Og det er så faktisk muligvis den første chokolademager i verden, der så bruger i forhold til de produkter, vi laver. Nu er det jo sådan, at du har arbejdet meget intens på at opnå et rigtig god kvalitet. Men da du nu sad hjemme i køkkenet i Ryge og skulle ligesom finde nogle råvarer, hvordan greb du da sadlen an? Jeg har importeret chokolade fra USA fra det, noget, der hed Scharfenberger Chocolates i mange, mange år, siden 2000. Og repræsenteret dem her i Europa, og de har lært mig utrolig meget om kakao og kvalitet og chokolade. Så det var ligesom, der havde jeg jo en forbindelse ind i det, men via dem kom jeg med i et projekt i Nicaragua, som Danita støttede, som havde en utrolig høj barre i forhold til at tænke kvalitet. Ideen var, at hvis bønderne dyrkede meget, meget høj kvalitet kakao, så ville de få en meget høj pris for deres bønder, og så ville det give mening både for markedet, der manglede høj kvalitet kakao, men også for bønderne, der ville få en høj afregningspris for det, de lavede. Og det har jo vist sig at være super rigtigt. Altså vores projekt er jo en af de få super, super succeser, der eksisterer inden for hvad man siger, hjælpeverden, tredje verdens lande, og den hjælp, der kan gives der. Men i starten, da du ligesom udviklede din chokolade, der fik du jo, der havde du ikke selv mulighed for at lave, skal vi sige, massen. Nej, det havde jeg ikke. Der har jeg jo måttet, fordi en chokoladefabrik som her har jo kostet flere millioner at sætte op i maskineri. Og de penge havde jeg ikke lige. Jeg er ikke født med en guldske i et bestemt sted. Så det var ikke en mulighed. Men der fandtes stadig i Frankrig, der findes en 2-3-4 gamle familieejede chokoladefabrikker tilbage, der har en meget, meget, meget høj kvalitetsniveau. Og dem tog jeg ned og besøgte, og har vi så, kan man sige, arbejdet sammen med indtil til forrige vinter. Ja, for det vil sige, at du kom med recepten, hvis man kan sige det. Jeg kom med bønnerne, og jeg kom med smagsløgene. Til at starte med, vil jeg sige, for 8-9 år siden, der lænede vi os utrolig meget op af deres ekspertise og deres viden. Men over årene, så blandede jeg mig og fik jo lov til at blande mig mere og mere. Det kan godt være svært med franskmænd, fordi de siger, hvorfor vil du lave om på det? Fordi vi laver det jo, som det skal laves. Ikke? Altså, jeg siger, jamen, nu er det mig, der betaler regningen. Jeg kunne godt tænke mig, at vi ristede lidt lysere, og jeg kunne godt tænke mig, at vi koncentrerede lidt længere osv. Og på den måde, der har jeg jo så sat mit eget præg på det mere hen over årene. Men hele tiden med ønsket om selv at have fingeren i suppedasen, som her. Der er mange, der spurgte mig, hvorfor, fordi det er jo en lettere forretningsmodel, bare at have nogen til at producere for en. Men i min verden, der bliver det aldrig helt rigtigt. Sådan underligt gab med, at jeg arbejder med bønderne, har de rigtige bønder, Og så er der lige nogen, der laver chokoladen for os, og så står vi igen og sælger det og siger, ja, det er ikke godt, ikke? Altså, jeg synes, det er vigtigt at have hele rejsen med og selv stå for den. Det var også det, jeg havde tænkt mig at spørge om. Altså, hvordan er det så at være nået hertil, og hvor du står i din egen fabrik? For det var jo din drøm. Det er jo en vanvittig tilfredsstillelse at nå dertil. Og i øvrigt også virker det til, at forretningsdelen begynder at fungere. Hvor vores tal har næsten holdt. Vi kom senere i gang. Vi brugte flere penge, end vi skulle. Det tror jeg, alle virksomheder kan nikke til. Men vi er nået dertil, hvor at nu begynder det at løbe rundt. Og det er jo også en iværksætterdel tilfredsstillelse, som jeg også er glad for. Nu er du jo så nået hertil, hvor du har din egen fabrik, og du har fået det etableret, alle disse maskiner. Hvordan har du fået, skal vi sige, finansieret alt det her? Jeg har i første omgang har jeg med hjælp fra gamle venner og nye venner fået hjælp til det, jeg ikke er så god til, som var at få stablet et prospekt på benene, som jeg kunne præsentere for mulige investorer. Og så er jeg gået ud, og så har jeg jo fundet en masse
mennesker, som også synes, at projektet var spændende og gerne ville være med. Jeg tror langt de fleste, fordi at de synes, det med at lave en chokoladefabrik var noget, de egentlig godt kunne tænke sig at være en del af. Jeg tror, de fleste håber selvfølgelig, at det bliver en god forretning, men jeg tror, de fleste de tænker at være med til at starte en chokoladefabrik. Det får man kun, den chance får man kun én gang i livet, ikke? Så. Der er jo ikke så mange af dem her i Danmark. Nej, der er Tom som mig indtil videre, og så kommer der jo, og så Odense har lavet lidt chokolade også, men igen, ikke, man kan sige, ikke til plader til salg i butikkerne. Og man kan sige, da jeg først havde investorerne, så har jeg jo så også lånt 2 millioner af Vækstfonden. Og banken, da investorerne og Vækstfonden var med, så synes banken også, at de ville lege med. Ikke? Så der har været sådan en trip-trap-træsko. Når man først havde, så var det ikke så svært at få lidt mere. Men den første million at finde den, det var op på bakken. Ja, men vi skal jo høre lidt om, hvordan produktionen så foregår i dag. Mm. Fordi nu får du så bønderne hjem. Men jeg kunne godt tænke mig, at du lige skulle fortælle kort om, hvordan dyrker man disse her kakaobønner? Altså kakaobønnerne, de kommer ud af en frugt, som vokser på et træ. Og hvis vi som danskere tænker et æbletræ, både i livstid og størrelse på træet, og så bare lige skal lave om på, i stedet for at der kommer en høst inden for 14 dage, hvor man høster det hele på én gang, så når æblerne er modne, så giver kakaotræet frugter hele året. Der er både blomster og halvmodne og helmodne frugter på træet. Så man har 2 måneder om året, hvor man har højsæson, hvor man tilsammen vil høste noget, der ligner 35%. Og ud fra de 2 peaks ved halve år, jamen der falder det. Man har også 2 måneder om året, hvor det ikke rigtig kan svare sig at gå ud og hente nogle frugter, fordi der er så lidt. Men i princippet, så er der modne frugter hele året rundt. Det er jo et tropisk træ. Den vokser 20 grader nord og syd fra ækvator. Og er et regnskovstræ. Når vi så har det in mente, så har vi de her frugter, og de er fyldt med kakaobønnerne. Og den tager man ud, når vi høster, når de er helt friske, og inden for 24 timer tømmer man den. Og det frugtkød og de bønner, der ligger inde i, den laver man en fermentering af, som vel mest kan sammenlignes, hvordan man gærer vin. I virkeligheden, man arbejder en hel masse både med gæring af sukker og alkohol, og mælkesyrefermentering og eddikesyrefermentering. Faktisk det nordiske køkken og alle den snak, der er om fermentering i øjeblikket, gør lige pludselig, at hvor jeg for 10 år siden stod og snakkede med en kok, en kollega, som bare tænkte, ja, chokolade, chokolade. Så i dag, når jeg så begynder at fortælle om, hvordan man laver det, gud, er det også fermenteret? Så pludselig så forstår de processerne meget bedre i dag, fordi der har det nordiske køkken og forskellige fokus der, har givet en helt anden forståelse for, hvad det kræver at få god kakao. Og når man har fermenteret kakaoen, et eller andet sted mellem 4 og 6-7 dage, skal den tørres, og når den er tør nok til at blive pakket og transporteret, kommer den i 50 kilo sække, som jeg så får hjem her til Danmark. Hvem arbejder i de der plantager? Det er Nicaragua, som jo er 99% af vores kakao. Det er for 90% vedkommende småbønder, som ejer en hektar eller to, hvor at det er dem selv, der går og høster, og så enten daglejer eller hele familien, der hjælper hvis børn efter skoletid, ligesom da jeg var knægt på en gård der. Når jeg kom hjem fra skole, så var det godt være, at det var mig, der skulle ud og fodre køerne. Det er ikke så anderledes egentlig. Så. Nej, nu har vi fået historien, og så synes jeg, vi skal prøve at høre lidt om, hvad er det så for chokolade, du producerer her i Hvalsø? Så her har jeg de tørrede kakao bønner, og de skal op i vores rister. Så det er op ad trappen og op i vores dertil indrettede lille trakt heroppe, mens vi lige venter på, at risteren den bliver helt varm, så vi har den rigtige temperatur at starte med. Hvor lang tid skal de så have? Den har taget 36 minutter. Nu de kakaobønner, du hældte i der, ja. Er det den bønne, de har høstet ude på træet, som er blevet så lille? Frugten indeholder mellem 30 og 60 kakaobønner. Så en frugt, der måske er på den her størrelse og vejer 1 kilo i frisk tilstand,
den bliver så til en 40-50 gram tørrede bønner. Man plejer at sige, at kakaotræ har, i hvert fald de gode gamle sorter, ca. 25-30 frugter, gode frugter om året. Ca. 1 kilo tørret kakao kommer der fra et træ, 1-1,5 kilo, men normalt 1 kilo. 1 kilo tørret kakaobønner giver 1 kilo mørk 70% chokolade. Okay. Så 1 træ, 1 kilo chokolade. Ja. Når vores rester den er godt over 150 grader varm inde i ovenrummet, så skal vi have kakaobønnerne ind og riste. Og dem lukker jeg ind nu, simpelthen ganske manuelt ved at åbne for låget. Løber det ned i maskinen, og så starter jeg vores ristercyklus herover på computeren, der er tilknyttet vores rester. Så. Så samtidig med, at vi har sat en ny rist over, så står den tidligere rist hernede i kølespanden og får blæst kold luft ind og bliver rørt rundt, så vi får kølet bønnerne ned, så at vi stopper bønnernes tilberedning og kan arbejde videre med dem. Altså efter at bønnerne er ristet, hvad er så den videre proces? Den videre proces er, at vi knuser bønnerne så godt som muligt. Det gør vi faktisk herover i den røde maskine her bagved, fordi vi skal have skallerne af de ristede kakaobønner, og selve bønnedelen skal ud af skallerne. Og det gør vi på sådan en maskine, der egentlig lidt mener om, hvordan man sorterer avner fra korn, at vi blæser skallerne væk fra selve bønnedelen. Det er luftstrøm og hvad hedder det, tyngdekraften, der hjælper os med det. Og der kører vi bønnerne igennem 2-3 gange igennem den her. Det er sådan den aller sidste gang, hvor vi skal finsortere her. Og der har vi næsten flest kakaobønner, men der er også nogle skaldele stadigvæk, som vi gerne vil have ud af bønnerne, så at når vi formaler chokoladen, at vi kun bruger selve bønnedelen. Der er ikke noget vejen med skallerne. De er glimrende som bunddæk i haven. Man kan brygge te på den, og man kan lave glimrende ølbryg, kakaoøl, også på skallerne. Men vi vil helst ikke have den i chokoladen. Men det har jo så også noget at gøre med kvaliteten på det færdige produkt. Det har noget at gøre med kvaliteten på det færdige produkt, ja. Præcis. Vi sorterer cirka fra, vi har de rå bønner, resten og den hvede, der forsvinder ud af bønnerne, til vi står tilbage med de færdige nips. Der forsvinder en 25% cirka til spild i skaldele og vand. Jamen altså, her har vi vores maskine, der formaler kakaobønnerne, og der er også her, vi blander med sukker og kakaosmør. Lige nu er jeg ved den sidste del af processen, hvor vi tømmer maskinen og skyller efter med kakaosmør. Der er stadig noget chokolade tilbage i maskinen, vi ser køre rundt om lidt, og den larmer jo som et ondt år, den her maskine, så det er noget med høreværn og i øvrigt der. Når den her kører, så kører den i hvert fald minimum 24 timer og ofte længere, for at vi får den partikelfinhed, vi gerne vil have i vores chokolade. Nu tænder jeg for den. Når den så er færdig med at køre og har blandet, fortyndet, renset med kakaosmør, jamen så skal vi have chokoladen ud, og det foregår simpelthen hernede i bunden, der sker lidt chokolade her, der triller ud. Det er absolut på det sidste nu. Det går langsomt, og det flyder altid med kakaosmør og ting omkring, når vi arbejder med det her. Det, chokolade har det med at komme ind alle vejen. Så flytter vi chokoladen, og det er håndarbejde, sådan en 10 kilo ad gangen her, og den skal ned i de her store konskar. Jeg kan lige have regnet på de sidste kakaoprocenter, hvor jeg siger, stille sådan noget kakaosmør og rense maskinen efter med kakaosmør, som også skal bruges, når vi koncherer. Og det er jo vigtigt, at jeg får den rigtige kakaoprocent i chokoladebaren, så det passer med, hvad vi skriver på indpakningen.
Det her det er en 68% mørk certificeret økologisk chokolade, som, som er første gang, vi kommer til at lave til bar faktisk. Jeg producerer den til et par restauranter inde i København, der er meget, meget, meget glade for den. Så. Hvad er kakaosmør? Kakaosmør, det er, når du har kakaobønnen, så er cirka halvdelen fedt eller olie, og halvdelen er tørstof. Kakaopulver, der har man presset noget af fedtstoffet fra, og så kan man tørre det til pulver. Kakaosmør, det er simpelthen bare olien presset ud af, af kakaobønnen hydraulisk. Så. Så det. Sidste. I overkanten. Som sagt, så har vi vores kons her, og vi hælder noget, når vi har chokoladen op i konskarne, cirka 120-130 kilo per kar, jamen så koncherer vi chokoladen. Det er en proces, der er helt, helt unik for chokolade. Det er en blanding af, at man emulgerer og rører til den rigtige konsistens, og også noget med smagsting. Jeg plejer at sammenligne det med at koge sovsen ind til den rigtige, til den rigtige smag. Vi fordamper ikke noget vand eller noget andet her. Det er bare at flytte rundt på molekylerne og få nogle polyfenoler til at dampe ud af systemet. Det kan jo lyde ret nørdet, men det er også en del af chokolade. Det er ret nørdet. Nu sætter jeg i gang. Jeg lader det ene kar stå åbent her, så I kan se det. Sætter jeg i gang i vores konch. Den er jo tæt på 100 år gammel og har sidst stået og kørt i den Dominikanske Republik i Karibien for en 6-7-8 år siden. Så. Og med lovgivning og så videre, så er det her jo altid på væggene. Det foregår med det her. Den her type maskineri er der ikke ret mange chokolademager i verden, der stadig bruger. Men der er ikke nogen, der laver chokoladen bedre end det her. Nu føler jeg, at jeg har den rigtige fart på maskinen. Chokoladen splasker godt rundt nede i karrene, bliver iltet, agiteret, blandet, emulgeret, alle de forskellige ord, vi kan for det. Og den skal så stå og køre de næste mindst 48 timer, for vi opnår det, vi gerne vil i den her proces. Og så er den klar til at gå over og blive... Og så er den klar til at blive tempereret. Vi lukker den ud bag på maskinen. Er der simpelthen en gammeldags åbne-lukkesystem. Tapper vi den af, kommer den i vores tempereringsenhed og sløber den til chokoladebar i den anden ende. Herfra, der tapper vi chokoladen ned i dertil indrettet i vores beholder her, så vi kan flytte chokoladen. Det er håndarbejde. Og den ryger så op i vores tempereringsenhed her, som tilfører de rigtige krystaller til chokoladen. Og det er en længere historie, men en kort og lang er, når chokolade hærder, det er kakaosmøret, der hærder, så hærder det en bestemt krystalform, og der er flere forskellige at vælge imellem. Vi skal vælge den rigtige, og det gør man ved at køre chokoladen igennem et bestemt temperaturflow. Og på den måde så får man chokolade med den flotte blanke overflade og det gode knæk. Så det er det, der sker her. Her har vi vores støbemaskine. Og støbemaskinen, der støber vi vores bar. Her i dag skal vi støbe 100 grams bar af en single bean sort, vi kalder Chuno, en af vores nicaraguanske kakaosorter, vi arbejder med. Der har vi den her fantastiske maskine, som støber den portion chokolade
nøjagtigt, vi skal bruge ned i formen. Kan se, den kommer nu ind under her. Nej, det er fint. Det er fint. Ja, det er så fint. Der er i hvert fald revnet nu. Når den kommer over på rystebordet, så ryster vi jo luftbobler ud af chokoladen. Her har vi 100 grams bar. Som så er klar til indpakning og komme videre i systemet. De er super flotte, Mikkel.